Er det ikke mærkeligt at vide, at... At jeg skal dø? Nej, jeg tror, jeg vender mig til det. Så jeg har været syg, siden jeg var 8 år. Så det... Vi skal lave det andet udenfor. Og jeg skal bare sidde her. Jeg skal have is. Har du nogensinde været fuld? Nej. Det med min klasse var ikke ligefrem party people. Din far er død, ikke? Mm. Han havde også kræft. Det er bare forkert, når en person, der har været så stor en del af ens liv, lige pludselig forsvinder. Sofus! Det er meget, hvad jeg siger, det bliver okay, eller det hele bliver meget bedre, så ved jeg bare, at det ikke ændrer noget som helst. Jeg kan ikke gøre noget som helst, det er bare pisse frustrerende. Nej, det her er det rigtige. Solen står op.